Sammen og velkommen tilbage til endnu en ny video her på min kanal. I dag der skal det, at jeg skal til Norge på sommerferie. Jeg er ked af, at jeg er så smadret lige nu, men klokken er 5:30 om morgenen. Så. Men ja, jeg kommer til at optage lidt for min ferie. Men jeg ved ikke, om jeg kommer til at optage det hele. Men jeg kommer i hvert fald til at optage de ting, hvor vi skal ud og lave et eller andet fedt. Så ja, jeg tænker egentlig bare, at vi ses senere. Så er vi simpelthen ankommet til Norge, og vi bor i en hytte, vi har lånt af min fars kollega. Jeg ved ikke, om jeg fik sagt det tidligere, men i hvert fald, jeg har mit eget værelse her, hvor der er en dobbeltkøj her, og jeg sover nederst, fordi der er den største madras. Klokken er vist omkring 1:30 om natten lige nu, og jeg er sådan rimelig smadret, fordi vi har kørt i mega mange timer nu. Så ja, jeg tænker egentlig bare, at jeg smutter i seng nu, og så vender jeg tilbage i morgen, eller i hvert fald lige på et eller andet tidspunkt, hvor der kommer til at ske noget spændende, fordi at, jeg gider ikke bare filme sådan hvad som helst hår, så det ikke bliver for kedeligt for jer, så jeg filmer kun de fedeste ting, vi kommer til at lave hår. Så ja, godnat med jer. Vi ses lige om et sekund. Det der sker lige nu, det er, at vi skal tage ud og orientere lidt i området om, hvad der er, sådan lige ligger i området. Og ja, det kan I se, vores hus, det ligger her. Men ja, jeg tænker, at der kommer til at filme lidt forskelligt i dag. Vi ses bare lidt senere. Og som I kan se her, så har vi vores egen spa. Det er fucking lækker. Den skal vi nok ned i senere. Så er vi lige kommet tilbage i vores lille sommerhus, eller i her. Jeg sidder lige her og redigerer lidt af det, jeg har optaget i dag og i går. Så ja, jeg tænker egentlig bare, at det er lige det, jeg laver nu, og så må vi lige se, hvad der sker senere. Vi skulle lige ud og køre lidt bil. Så vi skulle lige ud og køre bil her. Nu kan jeg bedre forstå det struggle YouTuber har med, at ens kamera det ikke kan stå her, når man filmer. Man skal næsten have sådan en eller anden sugekop, man lige kan sætte fast på ruden. Så jeg prøvede at fortælle før, at jeg kan bedre se det struggle YouTuber har nu, når de kører bil. Det der med, at ens kamera det bare falder ned. Men så er det jo godt, at jeg har bestilt sådan en, så man kan sætte kameraet fast med sådan en sugekop på ruden. Hvilket er skidesmart. Og der er nok nogen af jer, der tænker, Anders, hvor fanden ligger du at køre bil? Du er jo kun 15. Ja, så er det jo godt, at jeg kan køre heroppe i Norge, hvor det sådan lige er på
på sådan en lukket grund. Det er bare lige sådan rundt om vores hus, vi bor i her, så det sker der vist ikke det store ved. Hvilket er super lækkert. Men jeg glæder mig i hvert fald sindssygt meget til at få kørekort. Jeg synes, det er fucking grinerende at køre bil. Og ved at jeg allerede kan køre nu og kun er 15, det gør det bare endnu bedre. Jeg er ked af, at vi så ikke lige kan høre noget musik, men det er simpelthen fordi, vi bor sådan helt nede i bunden af sådan en dal, og der er bare sådan ingen radiokanaler hernede, som man kan høre af musik, så det er lidt noget lort. Men det går jo alligevel heller ikke, for vi skal helst ikke have noget copyright ind over mine videoer. Det var simpelthen alt for den her video. Jeg håber, I kunne lide at se med. Det her, det var første del af min tur til Norge, og ja, der kommer en del 2 og måske en del 3. Det kommer et eller andet på, hvor meget jeg kommer til at filme. Det har været en pissefed tur indtil videre, og jeg håber bare, at I har lyst til at se med i min næste ferievlog her fra Norge. Fordi jeg synes i hvert fald, det er mega fedt at lave og sidde og redigere dem om aftenen og sådan noget. Det synes jeg, det er mega sjovt. Husk at tjekke alle mine sociale medier ud, og så ses vi i hvert fald bare i min næste video, som nok bliver her fra Norge. Så ja, I må have det skide godt, til vi ses igen. Hej.